Hvordan skaber vi bedre integration? Der skal mange ting til. Det er klart, at hverken de gamle eller de nye danskere har været gode nok til at løse den her opgave indtil nu. Og der er brug for fra begge sider at række hånden ud, bekæmpe mistro, bekæmpe fordomme, som man har imod hinanden. Jeg tror også, det er vigtigt at sige, at det at lave integration betyder ikke, at man skal opgive det, man er. Opgive sin kulturelle identitet. Vi kan være lige gode danskere, uanset hvad for en Gud vi tror på, hvad for noget tøj vi går med, og hvad for noget mad vi spiser. Men det vi skal gøre, det er, at vi i fællesskab skal bekæmpe de holdninger, de vilkår, der spærrer for, at man lærer ordentligt dansk, får ordentlige skolekundskaber, får en faglig eller boglig uddannelse efter folkeskolen, og selvfølgelig spærrer for, at man får et arbejde, fordi arbejde er det, at alt vi kan finde på for bedre integration, der virker aller bedst. Vi skal selvfølgelig være særlig opmærksom på, hvor en forældet og diskriminerende holdning til kvinder spærrer især dem ude fra arbejdsmarkedet. Vi skal være særlig opmærksom på de forældede normer, der fastholder arrangerede og tvangsmæssige ægteskaber, fordi det er med til i det uendelige og udhule alt det, vi gerne vil omkring integration. Og så må vi jo sige, at der er ingen, der kan være tjent med livslangt og strande i en ghettobebyggelse, uden at være i arbejde og gå rundt i overvis på kontanthjælp og understøttelse. I virkeligheden har borgmestrene på Vestegnen for meget længe siden sagt, hvad det er, der skal til. Der skal en mere effektiv, mere håndfast, tidlig sprogstimulering til. Børnene skal i børnehave. De skal kunne dansk, inden de kommer i skole. Og man skal sørge for, at de folkeskoler, der har en stor integrationsopgave, også er dem, der får de ekstra lærere, de særligt uddannede lærere, til at løfte opgaven ordentligt. Og så har vi selvfølgelig brug for etnisk at blande både vores boligkvarterer og vores skoler meget bedre end det vi gør. Og vi har brug for at løfte de boligkvarterer og skoler, som stadigvæk er alt for nedslidte.